Velkommen til episode 16 af Call of Duty Black Ops. Nu skal vi lege Gameplay. Og jeg er 18. Når jeg starter med at gemme mig. Ja, jeg er 18. Du må godt komme. Okay. Bare lige for at sige det, man må ikke kigge på en anden skærm. Det er et gulhus. Okay. Så Nora altid plejer at gøre. Du er herinde, hva'? What the fuck? Jeg ved. Nej, det var for det. Jeg kan se mig, jeg har statue. Fuck dig. What? Shit, fuck dig. Bare sådan, I ved derude, det er fordi nogle gange så lavede vi som om, og dig havde jeg ikke set der. Jeg havde engang set dig. Det er godt. Man må også godt være udenfor i det, men man må kun være udenfor i haven, ikke foran huset. Jeg tæller. Og ja, du har 30 sekunder. Hvad? Du har 30 sekunder. 1, 2, 3, 4. Må jeg komme? Ja. Okay. I hvilken hus? Det blå. Okay. Er det gule? Det er gule. Er det blå? Jeg sidder ikke en mand med en pistol. Kom der ikke røg ud? Det var meningen, jeg skulle gå sådan her. Og så kom den til at kigge her. Fuck, der var blod her. Og nu er det væk. 1, 2, 3, 4, 5, Lige så er der en hovedløsning. 6. Hvad tæller du? Jeg rykker lige lidt kamera. Så. Du må